Ui. Jeg var bare ikke klar der. Vent, jeg er klar, jeg er klar. Nej. Fucking god. Jeg er elendig til at fange. Og hun bruger sin mana. Hvad? Hvad? Jeg så en... Gå derind. Level 2 and wait, go. Ja, jeg har ikke... Jeg har ikke... Det brugte jeg nu før. Nej. Jo. Se en liv. Der er ikke noget liv. Der er ikke noget liv. Jeg tror, det er en first time, må gerne have det der. Er du Du skal lige se, hvad det gjorde. Ej, nej nu. Har du set den der? Fuck, hvis den her ramt lige. Nej nu. Jeg ved det godt, jeg er ikke blind. Ja, vi pusher bare. Nej, jeg kommer til at bruge en hel pot. Lol. Jeg havde en pot. Bare back, eller vi har det. Nej, okay, bare bliv her, vi er 6. Og lad være med at bruge alle dine mænd. Hvad var det, jeg sagde til dig? Er du klar? Det er lige meget. Din der Asian skal bare ned. Jamen. Hun er paranoid. Jeg elsker dem der, der tror, at... Jeg elsker dem der, der tror, det giver damage. Det er så godt. Ui! Nej, okay. Ja. Lol, hun bindede helt ind i busken her. Lol. First time Morgana og Ash. Det må virkelig være det. Det må være virkelig være det. Jeg så man kan simpelthen ikke gøre det. Jeg ved godt, det er sådan. Og den her, Prøv at se. prøv at se deres bror Snash, ikke? Han er elendig. Ej. Nej, så det var fint. Fint nok. Har vi Timo midt i? Ved. Ja, jeg er på vej ind, men... Jeg havde nemlig slået.
Hvem flashede egentlig der? Var det ikke Ash? Det kan godt ske, jeg så det. Ash, der var en af dem, der flashede, det kan jeg se. Jo, Ash flashede. Gjorde den? Ja. Jeg har den her. Det var så meget skade. Den gør nok mikro. Ui. Hun har ikke noget. Fuck, det er godt game, det der. 10 ud af 10. Hvad laver du? Jeg ved ikke, jeg gik bare tilbage. Jeg er Jeg er foran alle andre. Nej, så sådan også. Så er det der... Nej. Ikke ult. Ult. Nej, jeg havde ikke med. Jeg fik et helt ud af den. Og et flash fik jeg. Nej, jeg har ikke mere mana. Det gør jeg. Hvem? Det er altså meget skadet for de der minions. Jeg skal lige prøve ned på ham af Blitzen. Blitzen? Et item. Nej, den hedder... Nej, det er ikke. Det er sådan det er noget rødt. Det er så bære med sådan noget rødt noget nede i. Jeg kan ikke huske. Ja. Fordi den giver mig 30% af alt min mana tilbage, hver gang jeg får et kill eller et assist. Og Blitz han bruger pænt meget mana. Så jeg... Nej, så jeg tænker... måske er godt. Hos mig. Men... Okay. Jeg er på tide, du kunne ramme det der. Ikke noget. Ikke noget. Ej. Hun prøver at holde mig. Woohoo! Så Shivani kommer også lige der i sidste sekund. Ja, så hun lige. Hun havde bare håbet, at den ramte. Filter er playlisten, der altid er først med ny god musik. Eller er du det der, er du de der fans Og hør der? blandt andet den nye Hvad for noget? for Casey. Nej. Ja, jeg ved ikke om... Jeg ved næsten ikke, hvem det er. Jeg ser ikke X-Factor. Jeg ser ikke X-Factor. Ah, den Woohoo! bare lidt på tiden, ikke? Jeg er lige lavet. Det var sort hættet trøje, sol falder på min egen jord. Vores næste han er virkelig længe til at varme, men alligevel vinder han det. Top Hits er playlisten med alle. Nej, jeg record. Take it easy, boy. Klik her og hør blandt andre James Brown, Jeg gider ikke den der. featuring Ed Sheeran og Major Lazer sammen med Mø. Top til mig i Danmark. Top Hits, så er du altid opdateret. Dø! An enemy has been slain. Shit, er det. Ja, næsten. Jeg tror det ikke. Jeg tror ikke. Hvorfor er vi egentlig bagud i kills? Vi er bagud. Og de er flere til dem. Nu er bange. Jeg hader det, at man er begyndt at blive slået, hver gang man bruger det der. Med W. Jeg bliver slået, hver gang jeg bruger det. Det er det, der gør mig hurtigere. Ja, til sidst.
vision på mig. Use vision! Pokémon! Klar. De så mig lige, og så forstod det. Nu! Nej, okay. Bare flash pool. No time to Ja, det flash jeg brugte lige før. Puller ikke, og så bare flash. Lige bagefter. Jeg har ikke flash. Og når du har. Men så hvis de flasher, så... Åh, godt op. Nej, gå væk. Gang the other lanes. time to get our hands dirty. Don't need help. Her, jeg kan lige have lige komme ind, dengang vi faktisk var ved. Jeg har set en flash der. Jeg har den store. An ally has been slain. Nice. Jeg kan lige Earth, ikke? Du kan ikke se Anders damage, så du bare tons. Ja. Tons of damage. Og Freak kan have været med til at... Freak. No. Ja. Sounds dangerous. Det kan bare... Bare tæt den. Og så her, nu bliver jeg slået. I Earthfigur, der kunne man bare bruge den der løbe en hele tiden. Det var fandme godt. Man kunne hele tiden. Fuck you, don't hurt my ABC, please. Okay, jeg løber bare. Jeg fik, han var usynlig, og jeg ramte ham faktisk. Flash, synes jeg. Kom. De går den der. What the fuck? Den har de fået den første den. Mit game crashes bare lige. Nej vel. Hvad? Nej vel. Jo. Bare crashes, nothing. Ej, jeg gider fandme ikke til det igen. Svær på noget. Okay, godt, det kan jeg godt. Jeg kommer lige med skridtis. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Så har man en gamer lige blå. Christian. Topsify Danmark er de bedste playlister samlet et sted. Top Hits er playlisten med Okay, alle Bart. de største hits lige nu. An enemy has been slain.
Klik her og hør blandt andre James Brown, Woody Allen featuring Ed Sheeran og Major Lazer sammen med Mø. Følg Top Jeg kommer nu, Emil. Ja. så er du altid opdateret. Fik din. Ja. Men jeg fik blå. Tak, eller? Topsify Danmark. Nej, han gav mig den bare. Bedste playlister Hvem? samlet et sted. Er det løs? Ja. Jeg kan godt lide, at vi har en Timo midtlane, ikke? Top 40 Og det er bare præsenteres elendigt. hver uge med de største hits fra den officielle hitliste. Han har jo altid været sjovt, der var nogen, der synes, når det var mega godt, vi kunne bare se milliards streams som Følg midtlane. Topsify Danmark Top 40. Så er du altid opdateret Okay, jeg med tror, de vi nye taber. Jeg tror, vi har en streams chance fra for at James tabe den Brown, her. Flowrider og Major De Lazer. har en pæn feedet talen. Teksten. Til gengæld så er vi de eneste, der bliver klar. Nej, han er Jeg har ikke købt Vision i det. Jeg er ikke optaget. jeg joker dem så meget med det her lort. Hvis jeg ikke har gjort det godt. Jeg føler lige, vi har brug for lidt kilder. Vi fik hendes ult. Ja. Så er det. Sig du anything. Please. Nej, okay, jeg løber. Nej, okay. Oh my god. Lækkert. Okay, ses. Back. Kommer du efter mig? Skal jeg fandme ikke være en del af parten? Kan du mærke kærligheden i det? Emil? Ja. Kan du mærke kærligheden? Også. Nej, nok. Jo, selvfølgelig. Bang! Fik en. Du var ikke god. Jo. Nej, Jo, det var worth. Det er worth alt. det er man walking. Oh, shit. Man går. Hvor mange seks har jeg? 200 kroner. Ikke så mange. Nej. Med mig, så har vi allerede haft 3 millioner. Godt lavet. Så hundur! Kom tilbage. Bang. Okay, den havde jeg så ikke regnet med, den der. Okay, jeg er næsten bag hende. Han kom faktisk. Hun er ikke der. Den er gang til dør, fandme. Okay, jeg løber bare nu. Der kommer en sæt nu. Han tør ikke. Endelig fik jeg. Ja, okay. Han var lige ved at give mig noget i hovedet. Han var lige ved at grine mit ansigt. Det er OP support. Du kan ikke engang stå inde i bussen. Du står ikke i bussen. Ved jeg godt. Hvorfor så? What? Det er disrespect. Vi skal lige have nogle... Nej, det skal vi så ikke. What the fuck, vi skal lige toppe. Vi kan ikke lige klippe den børn der. Hvis jeg havde været AP, så havde jeg bare fjernet hele eller at den er ramt. Men det er ikke. Vi kan faktisk godt vinde den her. Vi skal have en Drake, så. Ja. Emil, godt det. Ja, vi skal have dem ryddet inden break. Jeg skal bare tage dem ud en efter en. Eller har vi ikke? Seriøst, har vi ikke nogen jump der? Jo, anderledes. Hvad er det, Too stupid. Fuck. Go. What the fuck, der er en mini i vejen. Der kommer også en bærs.
Jeg ved ikke. Egentlig, jeg så lige en kamp gå. Jeg tror, det er Shichiwani her, så ja. You don't know what you're... Åh, pis. Nej, jeg giver ward det. Raps, fuck you, suck my cock, suck my cock, suck my cock. Suck it, suck it, suck it, suck it, suck it. Fuck, mit hook, det lag godt der. Mit hook. Det gjorde lige sådan, fik Shichiwani. Shichiwani. Det så jeg ikke. Jeg så der. Ej. Shichiwani. Jeg fik lige... Det er ikke fedt at spille mod noget fedt. Hallo, det var sådan en Nasus, ikke? Han stunner Shichiwani, og så hvad det hedder. Så går det ud, så går han ind i mushroom, så bliver han stunnet af det. Ja. Så hvad det, så exhauster jeg ham også bliver stunnet af det. Shit, den er okay. Hvor er han? Okay. Jeg er lidt for Anden gang, mand. Ja. Lytter. Ja. Bare dræb. Øj. Jeg Åh, vi er i næsten. redde lige Nattels liv der, eller redde lige Nattels liv der. Søs! You know like it's taking skal vi lige se, hvad de der... Især, der kommer Old Sniper. Han der tekniker. Han er vanvittig. What? Eller han Old ikke? Jo. Ja, hvordan kan han så bruge W? Gør så. Ej, jeg håber, det er bra. Tælleren er bronze 1. Hvad? Tælleren er bronze 1. Er I bronze 1? Ja. Det har jeg ikke været. Men bronze 1 er det ikke det bedste. Jo, det er det bedste. I bronze, ja. Og der er Jeg ramte en der. Chuan, hun er i silo 5. Og der er Shash, hun er honorary. Hvor er jeg? Kill! Øj! Sit liv! Fuck liv! Sæt han er det kun i level 24. Ikke den! Oh, ja. Ja, okay. Nej! Hvad laver I? Christian! Jeg hjælper ham. Du står bare og flikker skottet. Wow! Det er KS, Timo. Bare se de der Q der flyve nu. Får dem på papir. Ej, jeg skal også lægge kids. Sæt! Hvorfor Lækker. får du ikke sæt? Shichiwani. Nej. Jeg er lige herinde, og så stod Og sådan tale her. lige bagved. Så er klar. Nu gør jeg det. Bum! Så, der er altså. Ej, jeg håber, det er en Du fik ham sgu da også. Ja, jeg kan holde min score. Jeg har en 0. Eller et 11-0. Bare med holden. Bare ved 0 i hvert fald. Oh shit, hvad laver vi? Oh, what the fuck? Det er da også skal lige have red buff. Ej. Det er det, jeg prøvede på. Sorry guys. Jeg håber, jeg fik nogle penge der. Oh shit, det var en set. Let's go. Jeg fik bare lov til at gå videre. Så tak for det, så. Yes. Hallo Christian, lad være. Jeg har brug for den her. Jeg tog ikke, jeg pullede ikke din.
Christian vil dør. I need this spirit. Så under jeg heller ikke. Det kan vi ikke ende det her. It's too easy. Næst. Break it well. How You could want you? mine? What, mate? You want mine? Tell him. Go mid! And mid! Fuck you, man. Ah, look it! Jeg er fucking død. Hvor helt vi ind? Nej! Jeg blev der! Kort der. Det er heldigt. Wow. Han kunne... Hallo. Ved du hvad? Hallo. Hvad? Talent han kunne jeg sidde sæt. Never attack attack. Not a member girl. You don't know like to take some of the danger. Ja, break. Nej, det gør man ikke. Ja, hvorfor gripper du ind i tanken? Mig? Prøv lige at se hans spil. Nej, nu har de taget den. Nej, jeg ikke. Den er kommet. Nej, men der er nogen. Tæller den nogen, så tror jeg. Han er ligeglad. Jeg har også spillet. Kom nu. Nå, de har ikke gang med tæt. Nej! Tak. Ida, kom over. Kom her til. Don't let it! What you do? Er det ikke vildt? Ah, shit. Du ved. Vi kan godt bruge din hjælp. Du får hjælp nu. Vi kan godt bruge din hjælp. Jo, hun var hun. Den er cool, den der. Okay, den tror jeg, vi vil på vores fordel. Omgang. Nej. Jeg kan godt lide, hun prøver at gøre noget damage. Så bare bum, så er hun vist bare heldig. Stik. Ja. Nej, Christian, lad mig. Du har sgu da fuld liv og fuld mana. Til Baron. Ikke også to. Nej, ikke også selv. Du two-hitter den. Så er jeg hovedet på en sportsflex. Jeg tænker, han ikke. Hvad? Vi skal have en Asus. Og Timo, vi burde... Jeg har ingen vision, jeg har ingen wards. Ja, wow. Ej, det er dumt, vi bruger alle vores TPT. Jeg bliver bare flæsket. Jeg kan ikke gøre noget. Julia bag. Wait, bag. Kan den egentlig gå til alle den der? Ja. Jeg vil lige købe mit item her. Iceball. Køb lige en pinkbord her. Sådan der. Pink, pink. Hvad laver jeg? Klart. Nej, jeg fandt fast. Nej. Jeg misser det. James. Hvad lavede du? Godt dog. Virkelig godt. Det gør jeg også lidt.
Wow, hvordan Jeg skulle regner det ikke dårligt? med, at de er 4 mod 5, og de har fået en pæn 4 talent. Jeg blev slået nu. Okay. Klar, der kommer ud. Nu! Lige der. Wow, den gør meget damage. Ja, du fik bare ikke nogen af det. Jeg ved ikke ud af det. Ingen skid. Jeg fik ud af det. Ikke en skid. Jeg synes ikke, de har bare så fugle her og der. Fucking længe. Kom. Lol, du har ingen kælder. Det gør det. Det læser jeg, fordi jeg... Ses! Og nu! Hjælp mig! Jeg skulle da ikke. Der er ingen af os, der kan hjælpe. Fredag er de bedste playlister. Beat it! Surrender at 20. Nej, vi vandt den der fight. Pænt hårdt. Nice. Fuld A-felt ned. Klik her og hør blandt andre James Brown Surrender. og Major Lazer. Det var på tide. Så er du altid opdateret. Jeg var du på tide mere. Og Christian, Top 10 i Danmark jeg var du til mere. er de